Hej så alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag der spiller jeg simpelthen Adopt-Me, og det bliver den første Adopt-Me-video inde på den her kanal, som der hedder Majblomsten. Og hvis du synes, at jeg skal lave flere videoer med Adopt-Me, så smid et like på denne her video. Og så er jeg inde i mit hus lige nu, og jeg har tænkt mig at lave en lille rundvisning. Jeg er ikke lige helt færdig, men man kan stadigvæk godt lave en rundvisning. Så tænker jeg bare, at vi starter med det første rum, og det er et spiserum. Og jeg går lidt med en slotstema. Og så her spiserummet, den tænker jeg jo pynte lidt mere. Så stikker der også lige en kjole ud, men det kan jeg godt få fikset en anden dag. Så her er køkkenet. Og her er der masser af mad og drikke. Jeg tænker mig at putte noget i køleskabet, men ja. Som sagt er jeg ikke helt færdig. Så tænker jeg, at vi går hen til den næste sted i mit slot. Her har jeg sat noget tøj til salg. Jeg har sat 2 kjoler og et sommeroutfit. Og jeg laver nogle sommeroutfits hver sommer i alle årene, som den her hedder Sommer 2024, det her outfit. Nu går vi hen til næste rum. Det er simpelthen mit rum, og der står, at den ikke er færdig, fordi den er ikke færdig. Men så tænker jeg, at jeg lige skal lave en rundvisning i den her rum. Der stikker også en kjole igennem der, så ja, vi venter bare med rundvisningen i det rum, indtil jeg er blevet færdig. Men nu tager vi over til næste rum, og det er simpelthen et dyrerum. Og det er her, hvor jeg passer mine dyr. Så den tænker jeg også, jeg vil pynte lidt mere. Der er lidt seng, en piano og et bad der, selvom der er et badeværelse her. Ja, jeg ved egentlig ikke, hvorfor jeg satte et bad derude. Det finder jeg ud af senere. Men nu tænker jeg bare, at vi går over til næste rum. Og det er et babyrum, hvor der så er virkelig fint blevet pyntet. Jeg tænker ikke, der skal være mere. Der er senge og flotte billeder. Så er der også et badeværelse med håndvasker, bad og toiletter. Og så tænker jeg bare, at vi går over til mit donutområde nu, hvor der så er donuts og alt muligt. Ja, det er bare lækkert. Det er bare mit donutområde. Og nu er jeg egentlig lidt færdig med rundvisningen. Der er også heroppe ovenpå, men der har jeg ikke rigtig fået lavet så meget. Jeg har kun fået lavet et lille rum, der er lige herovre. Som I kan se, så står der, at den heller ikke er færdig i de andre rum. Det eneste, jeg har fået lavet, det er det her. Ja, det er ikke så meget. Det er bare sådan lidt hyggeområdet. Ja, der er ikke rigtig så meget. Og så tænker jeg bare, at vi skal lave en fest, hvor der så kan komme andre hen og sige hej. Og ja, hvad skal de ellers lave? Kig på mit hus. Så nu laver vi en fest. Så skriver jeg: hej, kom og se mit hus. Ja, det er vel okay. Og så tænker jeg bare, at jeg vil skrive en smiley. Ja, bare en smiley. Og så tænker jeg, at jeg også lige vil skrive, at det ikke er for trade. Altså, jeg vil ikke bytte mit hus. For jeg er ikke færdig med den, og den kommer ikke til at være ude ved andre. Når man kommer ind, synes jeg også, det er et rigtig fint indgang. Hvor der endda også stod Majs Royal. Altså, jeg hedder jo Majblomsten inde på min YouTube-kanal, så det vil give lidt mening. Men jeg tænker bare, at jeg vil vente på, at der kommer nogen ind i mit hus, som jeg måske forhåbentlig kan snakke lidt med eller noget. Ja. Yeah. Og der er en, der lige er kommet og siger hej. Så skriver jeg også lige hej, tænker jeg. Fordi det vil jo give lidt mening af at skrive hej. Altså, hvorfor vil det ikke give mening at skrive hej, når der er en anden en, der skriver hej til en? Men jeg tænker, at jeg vil gøre min ko om til, at den kan ride. Det kunne egentlig være ret hyggeligt at få min ko om til at ride. Og her er en af mine gode fans, der hedder Vega, som der godt kan snakke dansk, men som der nu snakker engelsk. Jeg ved ikke lige, måske skal jeg Nice House. Et rigtig fint hus.
Så tak, skriver jeg lige, fordi jeg ved, hun kan dansk, og jeg ved ikke lige, hvorfor hun ikke snakker dansk. Flot hus. Ja, det er lige præcis det betyder. Og Vega, er du klar til, at jeg skal lave min ko om til ride? Er du det? Ja, du kan ikke rigtig høre, hvad jeg siger. Nej, du skal ikke tage min ko. Vega, nu giver du mig min ko, tak. Okay, nu finder jeg min ridepotion frem. Og så vil jeg gøre min ko, så den kan ride. Jeg bliver så spændt, og den hedder Ride a Pet Potion Forever. Altså, den vil bare få min ko til at ride, og hvor det holder for evigt. Okay, nu spørger Vega, om hun er klar til, at jeg vil give min ko en ridepotion. Hun kan nok godt regne, hvad jeg mener. Og hun skriver ja, så lad os gøre det. 3, 2, 1, nu. Okay, nu kommer den ned. Yay! Ej, jeg virkelig ønsker mig en rideko. Vega, hun ser også rigtig glad. Nu kan de dyr ride. Yay! Lad os ride på min ko. Wow! Ej, hvor er den fin. Jeg har altid ønsket mig en rideko. Okay, men jeg er så glad. Jeg tænker lige, at jeg vil skrive hej. Fordi selvfølgelig skal man sige hej til alle, der kommer til min party. Og det er en, der er meget mørk her i forhold til mig. Du kan da lige købe mit sommeroutfit. Okay. Og Vega, hun spørger, om hun må prøve min ko. Okay, jeg vil bare lige sige, det er det farligste, den nogensinde kan gøre. Men nu skriver jeg, ja, hvis at hun vil give den tilbage igen. Jeg håber så, at hun giver mig den tilbage igen. Men jeg stoler på hende. Fordi hun er en af mine fans. Altså jeg tænker bare, ellers så rapporterer jeg hende. Altså, hun bliver nødt til at give mig den tilbage igen. Det ved jeg, hun bliver nødt til. Okay, nu har vi givet min ko. Nu tænker jeg, at Vega, hun gerne vil ride på den. Ja, Vega, hun er så glad. Og skriver hun, wow. Så tænker jeg, at jeg vil skrive, du giver mig den tilbage, ikke? Fordi jeg tænker, altså, jeg vil ikke have, at hun har den for lang tid. Hvis I forstår det. Altså, I ved, det kan godt være, at jeg slet ikke har nok strøm til det der. Så skriver hun tak. Okay, jeg var lidt tvivl. Giv mig den. Og ja, hun gav mig den. Yay! Så skriver jeg lige tak tilbage, tænker jeg. Fordi, ja, så ved I, at man kan stole på Vega 1, 2, 3. Selvom hendes rigtige Roblox-navn ikke er Vega 1, 2, 3. Men det kan godt være lige meget. Okay, der er en, der har givet mig penge. 15 bucks. Altså bucks, det er det pengene, de hedder her i Adopt Me. Jeg tror nok, det er hende her. Jeg kan lige se, er det hende? Jo, det er hende. Så jeg vil bare gerne sige tak. Fordi hun gav mig lidt penge. Fordi det kan man altid godt bruge til noget, som I ved. Jeg tror bare ikke, hun kommer til at svare. Nej, det har jeg ikke, som hun gør. Men hun har alligevel et ret pænt outfit. Altså sådan, i forhold til, hvor meget detaljeret det er. Okay, nu vil jeg gerne fortælle om en ny opdatering. Her kan I se, at der er nogle opgaver, og så kan man få nogle points. Og ja, så er der bare alt muligt andet, man kan lave. Vi kan lige gå udenfor, og så kan jeg vise, hvad der også lige er, som man kan lave. Det er sådan en, altså den her opdatering, det er en pass, hvor det er, at man sådan skal gøre de opgaver, der stod der, som I lige før så. Og jeg sidder lidt stokt her. Det er lidt irriterende, hvis jeg selv skulle sige det. Sådan, så er jeg ikke mere stokt. Men nu har jeg tænkt mig, at vi lige skal over til her, hvor denne her opdatering er. Som I kan se, er der en kæmpe UFO. Og så er der en mærkelig mand, og så er der en galaktisk pass. Nu har jeg claimet et dyr. Og så skal man bare prøve at få claimet alle de her med at lave de opgaver, der er lige ude siden. Nu er der lige en, der trader med mig. Lad os se, hvad de gerne gider at give.
En dodo? Jeg tror faktisk ikke, jeg er nok til det. Og nu betalte den person igen 10 kroner til mig. Eller 10 bucks til mig. Yay! Jeg er så glad for det. Lad os give 3 minions for en dodo. Selvom jeg tror, at de ikke gider at gøre det. Lad os prøve at give noget mere. En corgi og en ladybug og en snegl. En magma-snegl. Så ja, en vandting. Og så ved jeg ikke lige, hvad mere jeg skulle give. Nå, de sagde nej. Jeg vil heller ikke have en dodo, så ja, det er helt fint. Ja, så er der også noget her, som du kan unlock om 2 dage. Men her, hvor videoen kommer ud, har du allerede unlocket en af tingene her i Adopt Me. Eller så kan du i hvert fald købe en af tingene. Som I kan se, har jeg nogle krystaller oppe i toppen. Og det er dem, man skal bruge til at købe de her med. Og det får man i Galactic Pass, altså i passet. Ja, det er så bare den her opdatering. Det kan godt ligne sådan en form for hund. Men her, når jeg redigerer videoen, ved jeg allerede godt, hvad det er. Så jeg vil ikke lige afsløre det. I ved sikkert også godt, hvad det er. Men den her ved jeg ikke, når det er. Det ved jeg heller ikke, hvad der skulle kunne forestille sig. Men jeg tænker, at vi går videre til en anden ting, som jeg ikke ved, hvad der skulle være. Måske at stoppe videoen. Og der er også Vega. Jeg tænker, jeg vil slutte videoen af nu. Jeg vil bare gerne sige tusind tak, fordi I så med for denne video. Vi ses nok i næste Adopt Me video, eller hvad det nu ender med.